velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag skal handle om dårlig samvittighed. Dårlig samvittighed er noget, der på rigtig mange måder florerer i vores familier. Vi forældre har dårlig samvittighed, fordi vi magter ikke altid at stille op for vores børn. Og vores børn har dårlig samvittighed, fordi de kan godt vide, de ved godt, de kan godt mærke, at far og mor er kede af det. Nogle gange, så er jeg totalt overskudsmor, og jeg kan dag efter dag bruge 50 minutter for mit barn i skole. Jeg kan give ham tasken på ryggen, jeg kan lyne hans jakke, jeg kan putte tasken, madkassen i tasken, jeg kan alle de der ting nogle dage. Og jeg kan smile, mens jeg kan give ham en kram og sige, jeg elsker dig. Nogle dage. Og andre dage, der har det bare sådan der, der er ikke nogen ressourcer. Og når jeg siger, er du sød at hjælpe mig med at tømme maskine, og barnet lægger sig ned på gulvet og siger, hey, igen, jeg vil ikke, så bliver jeg sur. Fordi det er også tageligt. Jeg er jo også træt. Hvorfor er der ikke nogen, der ser mig? Jeg er også træt. Det er synd for mig. Hvorfor er der ingen, der vil hjælpe mig? Og så siger jeg, ja, det behøver du heller ikke så. Det er fint. Og tit så siger vi jo, at vores børn med autisme ikke har empati. Og det er jo til dels også rigtigt. Men det betyder ikke, at de ikke bliver ked af det, når vi er ked af det. Det betyder ikke, at de ikke bærer på en bunke af skyld i forvejen. Også inden mor bliver sur. Fordi at de hele tiden føler, at de rammer ved siden af. For den dag, så jeg kan ikke huske, hvad der var, jeg bad min søn om et eller andet, hvor han så, jeg hørte bumpet inde på gulvet, som betyder, at det magtede jeg heller ikke, mor. Nu ligger jeg her, og jeg kan ikke andet. Og hvis jeg kunne stoppe op og tænke, så ville min hjerne sige, at han ligger der, fordi han ikke kan andet. Han ligger der, fordi det er hans afmagt, og det er bedre, end hans mad og sengen eller noget andet. Men denne her morgen, der rejste jeg mig bare, og så trampede jeg bare derned af. Så han kunne vide, at nu kom mor, og hun synes bare ikke, det var i orden. Allerede inden jeg når ned på værelset, så hører jeg, undskyld, at jeg gør dig ked af det. Hvor blev jeg ked af det? Fordi, hvad er det for noget, jeg signalerer til min søn? Du gør mor ked af det. Skal han også bære på det ansvar? Og vi har fået nogle rigtig gode snakke om derhjemme, fordi han kører meget rundt i det der for tiden, jeg gør dig ked af det, mor. Og vi har fået nogle gode snakke omkring, at det ikke er ham, der gør mig ked af det. En familie er ked af det, når nogen i familien ikke har det godt, fordi vi hører sammen. Så han gør mig ikke ked af det, selvom jeg er ked af det. Det er vilkårene, jeg er ked af. Det er ikke ham. Og jeg tror, det er en rigtig, rigtig vigtig snak at få i familien, og sætte ord på i familien. Hvad er det, der gør mig ked af det? Fordi det er virkelig, virkelig for hårdt, hvis vores børn skal gå og bære skyld over deres handicap. Det gør de nok i forvejen, fordi at klassekammerater og mange andre ikke forstår dem, lærere, vikarer osv. skælder dem ud for det, de gør. Men de skal i hvert fald ikke også have det, når de kommer hjem. Selvom mor er træt. Så hjemme hos os er vi begyndt på nu at sætte ord på. Hvis han kan se, at han har gjort mig ked af det, eller hvis han kan se, at jeg er ked af det, eller jeg er stresset, eller jeg svarer med det der, ja, så sætter vi ord på. Har jeg gjort dig ked af det, spørger han. Og så siger jeg, nej, du gør mig ikke ked af det. Jeg er ked af, at du har det så svært. Jeg er ked af, at det er så svært for dig at gå i skole. Jeg er ked af, at der er så mange opgaver, og der er så få til at løse dem. Fordi der er mennesker omkring os, som ikke kan. Men du gør mig ikke ked af det. Og jeg synes faktisk, det hjælper. Jeg synes faktisk, det har taget noget af stressen og presset af, at drengen især, når han skulle sove. For det er der, han tænker det hele igennem. 27 år. Hvad har jeg gjort? Og hvad blev de sure over i skolen? Og hvad var det, den lavede? Hvorfor sendte de mig ud? Jeg forstår det egentlig ikke. Jeg sagde det ikke på en pæn måde, at hun ikke skulle blande sig udenom. Nå, er det det, man ikke må sige til lærerne? Nå ja. Tankerne kører rundt. For der er jo nogle kloge hoveder, der vil gerne forstå. De vil vildt gerne forstå, hvad der sker omkring dem. De vil vildt gerne forstå, hvorfor folk reagerede, som de gjorde. Og hvis de også der skal ligge og tænke på, jeg har skuffet min familie, jeg har gjort mor og far ked af det, så er det ikke holdbart. Så kan vi lige godt sige farvel nattesøvn og farvel livskvalitet. Fordi i familien er vi nødt til at bakke hinanden op. Vi er nødt til at finde det, der kan roses. Så hvis mit barn ligger på gulvet og i afmagt, og ikke kan tage tasken på, så siger jeg, jeg er så glad, fordi du gik ned på værelset. Fordi du prøvede jo. Du gik jo herned, hvor jeg sagde, du skulle.
Jeg øver mig på det. Det virker ikke hver gang. Jeg øver mig på det. I stedet for at gå ned og sige, hvorfor har du ikke taget tasken på, som jeg sagde? Så finder jeg det, som gik godt. Og sige, hvor var det fedt, du kom helt herned. Så kan jeg jo hjælpe dig med tasken. Men vi er simpelthen nødt til at virkelig tænke over, hvad gør vi ved hinanden med den der dårlige samvittighed? Hvad gør vi ved hinanden? Og hvad kan vi gøre for, at vi ikke gør det ved hinanden? For det er rigtig vigtigt. Det er det, det vi putter ind i vores børn og i vores familie, det er det, der skal bære mennesket resten af livet. Og hvis det er dårlig samvittighed, og jeg har svigtet mine forældre, så er det et skidt udgangspunkt for resten af livet. Kæmpe arbejde for hjemmene, men det er et vigtigt arbejde. Hej for mig.